Men jeg kan også samtidig forestille mig, at det har været en aften, som har været fyldt med blandede følelser. Fordi netop den her aften var så også en markering af, at nu er det ved at være tid til, at mændene og sønnerne igen skulle ud i Vadehavet, farve langt mod nord i jagten på hvaler. Hvalernes spæk skabte ganske vist stor velstand for mange, men den var faktisk også skyld i mange enker, mange faderløse børn, når skibene af den ene og den anden grund ikke vendte tilbage. Landsdelen her er jo også præget af de krige, som fulgte i kølvandet på det, der skete i slutningen af 1800-tallet, 1849, 1864, 1914. Der er nok at se tilbage til ulykker, som også gjorde, at mange mistede nære familiemedlemmer og måtte finde nye ben i tilværelsen. Men så i 1920, der fik vi endelig lov til selv at bestemme, om vi ville tilhøre Danmark eller til